Det jeg spørger dig. Ja. Hvorfor? Jeg vil gerne vide hvorfor. Vil du gerne leve? Ja, Godt, så siger du, hvor du bor, mand. okay. Nygade nummer 31. Er du sikker på det? Ja, 100. ja. Skal vi slå dig ihjel? Nej, hvorfor? Sig, du kræk. Hvad siger du? Du kræk. Du skal ikke provokere mig, mand! Hvad med du? Jeg vil smage!